se, det er morfar, der står derovre. Vinke til morfar. Nej, lad være med det. Kan du vinke til morfar? Så vinke til morfar. Hej. Nå, det kan godt. Hvad siger du? Nej. Hvad siger du? Hej Molly. Nå, der har vi filmstjernen der. Og hvad siger filmstjernen så? Du er afhængig af småtten. Hej. Hej, siger filmstjernen. Hej. Hvad ryger han? Ris. 3, 5. Du er 6 barten til. Lige var du blevet stor, Molly. Det er altså, når jeg går der. Ja, så tager jeg det lige til næste. Ej, hvad får du at spise til jer? Hvad er det for noget? Hvad spiser du? Far, hvad nu hvis man ikke Hvad? har 500 kroner? Hvad spiser du? Så må man nu at låne. Hvad? Må man låne. Hvad Hej, vende bagefter. Kom. Op i æsken. Sådan. Rigtig godt. Flot. Og så den her. Op i æsken. Op i æsken. Op i æsken. Flot. Op i æsken. Op i æsken. Flot. Op i æsken. Flot. Yes. Top. Pistol. Så lader vi herovre. Så skal du skåle. Er du en farlig løve? Hvad siger løven? Luna, har du set kylling? Har du set Molly og kylling? Molly kylling på. Nej, prøv at se. Molly og kylling. Nej, nej. Trine, du lavet? Nej. Hej kylling. Hvad, Luna, skal du nu også have kylling? Der er en blik, du kan snart ned til gulvet, skal. Den er så tung at overholde. Nu skal jeg holde for op, ja. Nå. Sætter du ikke på? Det får jeg kun her, det smager så godt. Jeg glemmer, det eksisterer. Den over isen. Hun har et par skøjter på. Bo, hendes bror, griner. Og det kan han sagtens. Han er god til at løbe på skøjter. Ja. Ej, var det fint, Molly. Bo snurrer rundt om sig selv. Han løfter sit ene ben og strækker det bag. Okay. Har du malet det der så? Og det er min mor. Ja, det er flot. Ja. Tilbage til mit hemmelige videnskabsværksted. Jeg kan altså godt lide mine opfindelser. Hvad siger Viola? Kan godt lide at se fjernsyn? Hvad? Jeg vil ønske, der var nogen, der Jeg vil godt lide at se fjernsyn. Spændende. så som rummet,